Hej venner. Ja, hov. Ja, det I lige hørte, det var bare inde på Discord, som jeg er bare, ja, I ved det. I kender lyden, hvis I også er på Discord, så ja. Nå, men har været lidt stille her på kanalen. Jeg faldt fuldstændig ned, før jeg tog ro, men så i den her uge, jeg ved så susen ikke, hvad der gik galt, altså. Ikke før jeg sådan fandt ud af det i går, faktisk. Helt nærmest hele denne uge har jeg bare gået rundt og været rastløs, jeg har rystet, min håndbrænd har været dum, og så har jeg ligesom lagt to og to sammen dag, faktisk i løbet af de sidste to dage. Så jeg havde en ordentlig angstanfald, så jeg bare to. Ja, det var ikke lige vildt frem til hyggelse, det satte lidt en bremseklods på, hvad jeg egentlig ville have lavet. Men jeg har også skulle passe huset, okay? Så jeg har også kørt lidt frem og tilbage, så det kan også have været en lidt stressfaktor til, at min angst har blusset op. Ikke? Og ja, I kan se noget i baggrunden. Yep, der er kommet kommode nu. Der er kommet en kommode, så jeg er blevet ryddet op, og det har givet så meget ekstra plads. Det har givet så meget ekstra plads, så jeg tror også, hvor kommoden står, ja, så meget fra væggen. Men det er på grund af stikket med min lampe, fordi jeg har også rykket lidt rundt på min lampe her. Så min store standardlampe står over i det der hjørne, og min lille lampe står der. Meget nemmere. Så skal jeg ikke, jeg skal heller ikke bukke mig ned for at tænde den lampe. Nå, men det er lidt sent, klokken er 10:03. Så er det 10:03, og jeg er først lige blevet færdig med at lægge makeup. Jeg sover som en bjørn i øjeblikket. Og nu kører jeg ind på den aller sidste uge med ferie, inden jeg skal tilbage på arbejde. Jeg kan lige få en opdatering på sådan en søndag ansøgning til hvad hedder det der, DHL, hvor min lillebror også arbejder. Jeg har ikke fået noget svar tilbage, så den stilling er nok gået videre til en anden. Og fair nok. Fair nok. Så for min lillebror, han søgte også en stilling med højere end den, han har inden hos DHL. Den har han ikke, heller ikke fået, så ja, det var da sådan lidt ærv. Det var lidt ærv, men jeg vil prøve at søge andre steder, fordi jeg trænger altså til at komme væk fra Netto. Og jeg havde altså for nogle år tilbage, der havde bare den, jeg skal prøve at arbejde i bog i dag. Hallo? Mega for bognørder, ikke? For bogdrager og det hele bare så. Det kunne godt være, at jeg skulle sende en uaffordret ansøgning dertil. Så kunne det være, jeg får det. Altså, jeg skal bare søge her. Jeg søger bare i mit nærområde, sådan Køge, Anywaves, der Roskilde. Altså, jeg bor jo ikke så langt fra Roskilde nu, så jeg kunne sagtens tage den køretur. Så bare sådan lige søge borger i dag. Fordi det var mig, jeg skulle søge hele vejen ind til København. Jeg går nok, bor jeg lige sådan, hvad, 5 minutter fra stationen, men på gode ben i hvert fald, mand. Jeg kender godt den der togtrafik om morgenen. Ikke lige fra øvrigt. Så. Men jeg har en lille plan om, at jeg skal ind til Waves i dag. Fordi jeg har slidt min hyaluron syre serum op. Og den har jeg købt i normal, den jeg har brugt op. Den var faktisk udmærket. Den er udmærket, som hvad den hedder, Pure eller andet, Pure Living eller whatever. Den er faktisk meget god. Så den skal jeg have fat i. Så har jeg også nogle andre ting, jeg skal købe blandt ind i Bilka, sådan bare lige nogle små ting. Så ja, det er det, jeg sådan lige har planer for nu, inden det bliver for sent. For jeg har også med, altså I skulle opleve mig lige i øjeblikket, sådan min mad, min måltidsplaner, altså sådan mad og alt sådan noget, der er røget lidt, sådan der bliver spist frokost på et åndssvagt tidspunkt om eftermiddagen, der bliver spist aftensmad meget sent. Ej, når jeg også bliver med at spise sent morgenmad, som faktisk går hen og bliver brunch, det går ikke rigtigt i længden. Det går ikke rigtigt. Jeg skal have vendt mit schema, så om jeg sover som en bjørn i øjeblikket. Så det er planen. Nå, nu kommer de efter mig. Det lyder som en ambulance. Nå. Der har faktisk været rigtig meget med udrykningskøretøj. Jeg bor meget tæt på en brandstation, som der er jo, hvor de har alle udrykningskøretøjene. Her den anden morgen, jeg mener, det var i torsdags. Klokken den var i hvert fald før 8, og så hørte jeg det var både ambulancer, og det var brandbiler, de kørte lige forbi herude, sådan noget med vejen. Jeg tror helt bestemt, der er sket et uheld nede med Gamle Køge Landvej, sådan her, hen af sådan Godosa-svinget. Hvis I ved, hvor det er, så kender I det ikke Godosa-svinget, fordi der er sådan også ud til motorvej og sådan noget. Det er faktisk lige herhen. Så ja, jeg tror, der var sket noget af et uheld, fordi der lige ved Godosa-svinget, der er en bro, der er broarbejde i øjeblikket, så det kan godt være, at der er sket lige lidt dumt, et lille uheld der, fordi når man kommer sådan her, hvorfra,
så skal man til at flette, fordi der kun er en bane til os alle sammen. Så der er en bane til os, der er nordgående, så en til sydgående, der kom fra sydgående. Og det kan godt være, at der er sket et uheld der med nogle biler, der bare sådan, de skal bare hurtigt hen og flette, og så bang. Det kan nemt ske. Vi ved, når man skal flette, så kan sådan noget godt ske, fordi der er en der er lidt for langsomt opfattende, og så speeder fuldstændig op. Nej. Det går ikke. Husk at flette ind før, eller bare ligge i den bane, hvor vi har den eneste bane. Det er det, jeg gør. Så ja, men sko på og ind til Waves og få fat i de der små ting. Så der ikke er noget røv der. Tur ind til Bilka igen, fordi jeg glemte et par små ting. Det sker. Og så skulle jeg også på toilettet. Sådan, fordi der er et toilet sådan lige i nærheden af Bilka, sådan, det er sådan med nogle af spisestederne. Der var gitteren sgu nede. Det var sådan lige. Hvor var det nede? Måske er der sket noget. Men ved jeg ikke. Men jeg fik lettet mig, og så fik jeg lige de sidste par ting med, som jeg havde glemt derinde. Og så har jeg også sådan en lille Starbucks, der havde jeg lyst til. Og vil I lige tro det? Jeg har gjort noget meget slemt. Jeg har brudt mit bogkøbsforbud. Jeg skulle bare lige i bog i dag, som I så. Man bare ville lige kigge, og så jeg bare sådan lige, at ja, det var lige, det var mig, og det var sådan, ja, det blev lidt dyrt, men de to bøger skulle jeg, altså, ville jeg bare have, og det var sådan lige, nå. Åh ja. Jeg faldt sgu i, men jeg har ikke haft købt bøger i næsten 2 år, så jeg vil sige, det her, det er et lille slip op, men vi overlever nok, men jeg viser jer de ting, jeg har købt i normalt, når jeg kommer hjem, det er bilkaldøjer, det er jo bare dagligvarer, ikke? Så det er jo bare dagligvarer, det behøver I jo ikke se, så, men hvad jeg har købt i normalt, og så lige de der 2 bøger i bordet i dag, dem viser jeg, så yes, vi ses derhjemme. Så er vi hjemme igen. Jeg har fået lagt ting på plads, så det hele, sådan ting, der skulle i køleskabet, ting, der skulle i fryseren, sådan der. Der var også lidt mere der til. Ja, det er noget, sådan, det er normale ting med sådan lige tefiltre. 1 tilbage, det går ikke. Hvor er ellers sjov. En omgang vanish. Jeg løber tør for længst. Og så havde vi, jo, lige nogle menstrual relief patches, altså sådan nogle plaster, man lige kan tage på, man lige tager der på, når man har sin menstruation. De virker så godt. Det er sådan det varme perler, og så man føler sig som sig selv igen. Så jeg kan kun anbefale, at jeg har en frisk pakke liggende i min boks. Og så købte jeg lige en frisk omgang micellar water. Og så var det lige det her, jeg gik efter. Ja, den hedder Pure and Care Hyaluronic Acid Serum. Den er faktisk god. Så den pakker jeg ud med sammen, fordi jeg har slidt den anden op. Jeg fik lige det sidste brugt op i dag, sådan bare lige hælde ud de der få dråber. Og den har selvfølgelig en forsegling på, som sidder. Så vi skal lige have en sas på, en saks på. Bum, bum, bum. Kom så, luk op. Den har det her pipette-system, som vi kender. Det kender vi. Den er virkelig god. Jeg skal også, jeg har i øjeblikket sådan en, hvad hedder det, retinol serum. Den bruger jeg kun om aftenen, det står der på pakken. Den slider jeg op, og så skal jeg prøve, hvor den er i den her serie også. Ikke så dyr, sådan 60 kroner smerte, det kan vi lige overleve. Men den er god, virkelig god. Sådan der. Ja, og så sagde jeg jo, at jeg ville vise, hvad jeg havde købt i bordet der. Man bryder mit bogkøbsforbud. Jeg havde næsten en 2-års fuldstændig streak. Nå, men jeg købte den her
en af dem. Den her Stories of People and Civilization, Norse Ancient Origins. Og I kender mig, når det gælder sådan her med, selvfølgelig, vi er danskere, vi er skandinaver. Det er så spændende, det her. Men det her, det er Norse Ancient Origins, og den er skrevet af, hvad, lad mig se. Det står der faktisk ikke rigtigt. Introduction by Beth Rogers og General Editor J.K. Jackson. Og den anden. Halløjse. Fable, Folklore and Ancient Stories. Viking Folk and Fairy Tales. Ja, yeah. Der var en enkelt historie her i. Der var en enkelt, som jeg genkendte. Lad os se. Hvad var for en? Ja, The Emperor's New Suit. Kejserens nye klæder. Det er H.C. Andersen, den kender vi jo. Den kender vi. Det var også den eneste, jeg sådan genkendt faktisk. Alle de andre kender jeg slet ikke. Dem kender jeg slet ikke. Så et eller andet sted, så har vi sikkert også den samme bog, bare på dansk. Og den også den samme med den her. Så, og de kostede 170 kroner stykket, så det var lige 340 kroner, jeg lige betalte der. Ouch. Men jeg må bare forfra med mit bogforbud, fordi de bøger, de koster. Det ved vi. Koster. Så, altså, ja, altså, I ved, jeg er i gang med Magnus Chase'en. Jeg er ikke blevet færdig med etteren endnu. Altså, hvad sker der for mig? Til gengæld har jeg læst ret meget på telefonen, som jeg filmer på. Jeg har læst en del. Altså sådan, hvad hedder det? Sådan meget over i Werewolf Universe, sådan jeg er lidt hooked på. På det der med supernaturals. Sådan, og sådan, ja. Ja, vi kan ikke komme ud af, der er lidt spice der. Der er lidt spice i. Ja. Nå, jeg skal have puttet mere op, lagt tingene på plads. Og så købte jeg en sandwich ind i Bilka, klokken er næsten 5. Jeg skal virkelig også have ændret på mine spisevaner. Så jeg skal lige have spist den, og så har jeg en kylling, den der laver den simpelthen. Jeg plejer at lave sådan en barbecue marinade, men det gør vi ikke denne gang. Sådan en go-to, når jeg ikke laver min barbecue marinade, så okay, jeg har de her kyllinger, for jeg pakker dem jo om i frysposer. Så har jeg lige noget rapsolie til, jeg tror det er omkring 2 spiseskefulde, jeg bruger eller sådan noget. Jeg tager det bare på imod. Så har jeg selvfølgelig salt, og så lige en omgang en all-round krydderi eller grillkrydderi lige i øjeblikket. Jeg har 2 forskellige slags grillkrydderi. Jeg har den helt almindelig, helt original, og så har jeg en, hvor der er chili, chilistøver i, eller sådan noget, chilifrø. Den giver et ekstra kick. Fordi jeg skulle have haft den original, men jeg købte den, hvor der var med chili. Bare sådan lige, hold op, et kick, det gav lige der. Men så købte jeg også original. Men det gør ikke noget, man har de 2 forskellige. Sådan, hvis man gerne vil have det der ekstra kick, ikke? Det er også godt. Det er godt for kredsløbet. Nej. Men det er sådan, jeg laver sådan med kyllingen, når det bare skal bare være hurtigt. Det skal bare være hurtigt. Så. Fordi barbecue-marinaden, den tager... Først skal jeg lige under låget og måle af og alt sådan noget, og så blande det sammen, så skal det koge i 15-20 minutter. Og så skal det lige stå og trække ind. Ja, det tager lidt tid. Når det gælder den her lille sådan på øjemål marinade, det går meget hurtigere. Så, yes. Spis min sene frokost. Rydde op. Det gør vi nu. Ja, der er gået noget tid. Det er faktisk gået 2 timer eller sådan noget. Ja, lidt i 7. Så nu er jeg til at gøre lidt klar med aftensmad, faktisk. Så ja, det skal vi klare. Jeg var jo så smart. Her tog min aftensmad op i går aftes, så jeg ikke skulle tænke på det. Sådan der. Nu skal jeg have den der. Og vi skal have, grillkrydderi original. Sådan der. Så, jeg glemmer lige. Salt. Sådan der. Jeg skal bare have fad og ordne bagpapir i. Og så skal jeg også lige have ovnen til. Den er forfærdelig, vi skal lige tage den sammen. Sådan der. Så kan den lige stå og varme op. Det går jo noget tid, før den er helt op at køre. Så jeg har den på varm luft, så den kan gå lidt hurtigere i gang. Nå, altså, det er bare sådan, jeg har været fladet lidt ud. Så lys. Og nu står solen også på, så vi skal bare sørge for, at døren derhen bare er åben. Så jeg kunne også åbne vinduerne, hvis jeg ville. Men ikke fordi det sådan har været
så varmt i dag, faktisk. Det var så varmt i dag. Hvilket er en fordel. Ja. Maden forbereder ikke sig til. Sådan der, så er det lige forberedt meget hurtigt. Se her. Det ser sådan der ud. Måske ikke det kønste, men det virker. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte at bruge, altså da jeg begyndte på, at jeg valgte at bruge olie, men det gjorde jeg bare. Og da, rapsolie er smagsneutral, så, ja, så går det jo. Nu må jeg bare få den der ovn kommer op, hvor langt den er den efterhånden. Der går lige noget tid endnu. Jamen, så venter vi bare på, at det kommer op og kører, og så går der den times tid, før jeg spiser. Det bliver altså sen aftensmad. Skidt pyt mad. Jeg overlever. Jeg har gjort det sidste mange dage. Ja. Jeg finder på et eller andet at lave. Ja, så er det aftensmad tid på. Jeg har glemt noget at drikke. Og skidt mad. Men der er mad. Så der er lige nogle gange kylling der. Mixet slag, og så har jeg ristet et par skiver franskbrød, fordi jeg har ikke bagt baguette. Eller faktisk, jeg har bagt baguette, men dem har jeg givet til mine forældre. Så, fordi jeg har lavet sådan, nærmest en helt stor sådan sen eftermiddag, sen bageaften. Så der blev bagt først baguettes, så efter jeg spiste aftensmad, så var det lige pølsebrød, der blev bagt. Og det var så en, den almindelige, altså den er på 20 styks, når vi tager den helt store. Så jeg lavede 20 der. Og den dej, I har set mig lave den, hvor jeg sådan, først skal den lige have en halv time i skålen, så skal den hæve bag den halv time efter den er bragt, efter dejen er blevet formet. Ind til pølsebrød. Tag lige ved. Men det blev bare så, jeg fik 10, mine forældre fik 10, og så fik de lige 4 baguettes. Og det kan godt være, at jeg bærer baguettes i morgen. Det kan godt være. For jeg har gærtid, og jeg har meltid, så jeg savner lidt af det. Men jeg må nøjes med franskbrød. Lige riste dem og sådan der. Men jeg vil spise min gode aftensmad, duft af grill på grund af grillkrydderiet. Det er en god ting at have. Og så vil jeg bare stoppe den her korte blog, som det nok er blevet. Jeg ved ikke, hvor langt den er blevet. Det ser jeg nok rigtig. Så jeg håber, I er nødt at se med den her lille impromptu vlog, som jeg lavede her i dag. Så vi ses bare i min næste video. Ha' det godt, drenge.